Jeg står sammen med Wafande her til Danish DJ Awards. Du er lige kommet. Ja. Hvad synes du om at være her i aften? Ja, men nu må vi se. Jeg er lige kommet, som sagt, så det skal... Vi vil se. Der er mange mennesker, det skal nok blive godt. Har du været her før? Det er første gang, jeg er her. Okay. Det bliver super, det kan jeg godt fortælle dig. Er der nogen, du glæder dig til at se specielt? Ikke sådan rigtigt, altså bare have en god fest, altså ligesom se, hvad det udvikler sig til. Altså. Ikke noget specielt, bare have det sjovt. Ja, og så videre til afterparty? Ja, noget i den stil. Der spiller Static og Tamu, mine 2 kammerater, altså, så der skal jeg helt klart ind og tjekke noget shit ud. Altså. Okay, cool. Ja, hvad med dig ellers? Du er ved at lave noget musik? Jamen, jeg er ved at lave en plade færdig, altså min første reggae-plade, helt Roots Reggae Music, sammen med Roots Harmonics. Vi spiller også her næste onsdag, den 7. er det så, i Pumpehuset. Så det er rigtig godt, altså nogle gode vibes, reggae music til Copenhagen, altså. Okay, I er lige kommet? Ja. Og må jeg lige spørge hurtigt, dit hår, hvor er det blevet af? Ja, hvor er det blevet af? Det er sgu ud og kommet. Jamen, jeg bestemmer for, at nu skulle du være tidlig sommer, så jeg fik min mor til at tage det af. Hej mor. Du blev træt af det? Ja, det gjorde jeg faktisk. Jeg hader at sætte frisyrer. Jeg skal præsentere en pris sammen med Siren. Så, og så ellers skal vi bare have en god aften og drikke lidt. Ja. Fedt, hvad med dig? Vi har den her wifi movement thing going on. Wifi movement. Sådan. Præcis, så vi er inde for at repræsentere, og så glæder jeg mig til at se Johnson og Uso på scenen selvfølgelig. Ja, helt sikkert. Hvad har I på i aften, piger? Jeg har en kjole fra Fata og min Louboutin-sko. Og hvad med dig? Jamen, der er lidt mixmaxeri at have et eller andet La Perla noget, og noget Zara-støvler. Er det en lækker bodystocking, eller hvad er det? Ja, det er det. Jeg kan lige prøve at lave den her, men det er også kun eksklusiv for jer. Ja, sådan en stille og rolig Mulberry-taske, og et godt smil, godt humør. Ja, det er det, vi skal bruge jo. I må have en rigtig dejlig aften, og godt at se jer. I lige måde. Tak. Hej. Jeg står sammen med nogle af deltagerne fra dette års Paradise Hotel. Hvordan har I det i aften? Vi har det rigtig godt. Vi har lige haft et par byture, men vi har det rigtig godt alle sammen. Ja, hvad med jer, piger? Vi er friske. Vi er lidt trætte, men vi har det godt. Ja, hvad med dig? Det var en hård pås. Det er 10. dag, vi får drukket i dag, så jeg vil godt mærke, at man begynder at ryste nu. Vi skal have noget at drikke snart. Okay. Må jeg spørge om, hvordan føles det at blive genkendt ude på gaden lige pludselig? Jamen, det har sgu ikke ændret så meget, synes jeg. Der er nogle flere piger, der smiler til en. Flere piger til dig, eller hvad? Ja, det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Okay. Hvad med jer, piger? Det er anderledes, altså. Man skal lige vende sig til det, men det er okay. Folk er søde, så det er okay. Okay. Og hvad med dig herovre? Jeg synes også, at det er lidt surrealistisk at komme ud til et storcenter, hvor der er mødt 500 unge mennesker op for at få en autograf. Det er lidt underligt at vende sig til, men det er altså, jeg nyder det. Jeg tror lidt, det er en døgnflue, så jeg nyder det, så længe det varer. Ja. Er det noget, I kan bruge i fremtiden, tror jeg? Nej, jeg tror ikke sgu, det kan nok ikke ændre noget i mit liv. Okay, hvad glæder jeg til at se i aften? Er der nogen specielle, I glæder jer til at se? Jamen, vi hælder jo mest til Vellenbo og Svendstrup. Så håber jeg, at de går hen og vinder en fed pris. Hvad med jer andre? Jeg også, ja. Vellenbo. Okay. Cool. Det var godt at se jer i aften, og I må have en dejlig aften. Yes, tak. Joey Moe, hvordan går det i aften? Hvordan det går? Indtil videre går det mega godt. Det har været en super fed aften indtil videre. Der er sket en hel masse ting fra indgang herhen til. Så der er god stemning, og jeg er glad, og så det går godt indtil videre. Yes. Ja, er du nomineret i aften? Ja, det er jeg. Hvad er du nomineret i? 5 ting. Okay. Så Chili-prisen, årets artist, Dance Chart-prisen, årets urban udgivelse. Lidt af hvert? Ja, jeg kan. Okay, hvad håber du mest på at vinde? Jamen, jeg er bare glad for at være i betragtning. Så det er sådan, det, de er alle sammen vigtige jo. Altså, så jeg er bare glad for at være her, og de tænker på mig derude. Ja. Er der nogen andre, du glæder dig til at se performe? Jamen, jeg har... Du ved ikke rigtig, hvem der performer, eller hvad? Kato gider jeg rigtig gerne se. Breum. Burhan. Det kan være, hvis Burhan giver mig mikrofonen, jeg går med op. Yeah. Who knows? Hej, jeg står her sammen med Burhan G i aften. Glæder du dig til at optræde i aften? Altid. Ja. Hvad for en sang skal du synge? Jeg skal spille mit tribute til den her Milli Vanilli-ting. Okay, fedt. Så jeg vil have dig for besøg. Ja, fed sang. Okay, men det er jo godt at se dig i aften. Jamen tak skal du have, i lige måde.